Hej så, og hvad så alle sammen? Håber I har en god sommer. Her kan I der ikke lige komme en video i går, men så kommer der jo en i dag, altså er I ikke heldige, synes jeg da. Det går nok. Stadigvæk 16 farm mere end min modstander, så det går nok. Det er da easy. Shut the brum! Shut the brum! Skide det er ikke det der. Eller stærk. Hvis du vil slås med, så kom. Mit base, Braum. Skide godt arm, det må jeg sige, Braum. Det må jeg give dig en smiley for. Kontrol lidt. Skide godt. Sådan der. Smiley for den rammer der. Fordi farm. Man siger jo, at hele 16 eller 18 farm er meget den her. Det svarer til et kill og sådan noget der. Farm er rigtig vigtigt. Jamen jeg synes egentlig ikke, at du skal blive ved med det der, Braum. Der smutter lige. Hej hej, hvad siger hej hej. Nu er der lige et home der. Og er lidt træs jo også, sorry. Ja, det skal du nok sige der. Det var da skide godt. Så ved vi så, at vi lige skal løbe nu, fordi at Master fighter. Og jeg undskylder rigtig mange gange for en video, jeg har lagt op, hvor der er I faktisk knap nok kan høre mine venner. Det tror jeg er på rettet nu, så I kan høre dem næste gang jeg spiller med nogle af mine venner. Fordi at det er rigtig vigtigt, at I kan høre dem. Selvfølgelig, fordi at hvis I ikke kan høre dem, hvad er videoen så værd, kan man sige, for så står jeg bare og griner af en eller anden joke, som de har fortalt, og så kan I ikke engang høre joken. Det er egentlig ikke så ret. Jeg tror jeg vist nok, fordi det er. Og snak lige, det er lidt kikset. Der. Ha! Touch. Touch. Skide godt. Double kill. Easy peasy. Wow, der kom en lille arbo der. Jeg tror vist lige jeg smutter igen. Ej, det var sgu dårligt op, det der. Fuck, man. Fuck, hvor træls. Fuck, hvor træls. Hvor er den lige her? Nej, står nu. Ah, fuck, Timo. RIP! Timo, hvad fanden laver du her? Nu skal du være i top lane. Jeg håber, jeg overrasker mig også, hvis det er for noget farm. Det bliver lidt sige, jeg skal ofre mig, hvis det ikke får noget. Hvis det er, så egentlig ikke får noget. Hvad helvede? Hvor skulle der egentlig lort lade mig det der? Prøv at snakke lige med. Det fleste er raised, og det hele var generelt meget raised der. Om jeg gider at lave highlights i min video, fordi det er kedeligt at sidde og se, at jeg spiller. Og nej, det orker jeg ikke. Så er det ikke sjovt for mig at lave YouTube, hvis jeg ikke kan vise alt det, jeg laver. Så er det spillet tid. Nej, det er jeg ikke. Det tager bare rigtig lang tid at reagere, og jeg er pisse dårlig til det. Så jeg vil selvfølgelig gerne lære det, hvis det er også noget ud af. Jeg gider selvfølgelig heller ikke sidde og lave videoer, hvis det begynder at blive træls. Save me! Please save me! Fucking save me! Wow! Why you don't save me? trick is not to get shot.
Kom ind af det. Hvad laver min support? Hvad er det, han har gang i? Han skal bare hjælpe mig, og det skal være nu. Hallo, easy peasy. Flash. Fucking flash. Grib mit liv. Men jeg fik det, jeg ville have. Det er mega. Det skulle da ikke alle, der spiller 70 forskellige slags spil. Skide godt. Save den faktisk på. Også så blev supporten skudt. Fuck, helvede det også. Hvorfor fanden slår det ikke at få en masse fucking laserskud i fjes? Det skal LOL lave om. Det synes jeg. Jeg synes LOL skal lave om, at når man får skudt en helvedes masse laserskud i fjeset, det synes jeg, det er godt nok lige, at man bliver slået lidt. For helvede, jeg farmer lort der. Det gør det. Jeg skal væk nu. Vi ses. Hej hej. Det er ikke, du skal drikke en kort, der var. Nej, det tror jeg vist nok lige ikke, du skal. Skide godt, double kill. Skide godt. Prøv at kigge, hvor mange kills de har. De så ikke vinde. Nej, for vi har mig. Ikke også, tak. Dodges. Skide godt. Skide godt, så skal man nu bare de der to der. Den er godt nok dem tilbage. Så er jeg stængt meget tilbage. Skide godt. Jeg tror snart lige, jeg skal væk nu. Hader det hjerte. For mig bare til at elske. Og det ved jeg egentlig ikke hvorfor. For jeg elsker hende ikke. Det vil jeg gerne lige at pointere. Jeg elsker hende ikke. Jeg dør på grund af det hver gang. Elsker hende så? Nej, det gør jeg ikke. Og det er skide godt. Jeg tror nok lige hun døde der. Hva? Tror I ikke også det? Jo, det tror jeg. Jeg tror det. Så tror jeg alle. Skide godt. Dyk med dig. Skide godt. Der tror jeg nok lige, jeg skal lidt mere farm. Det er ikke det. Det er 5.
Jeg har stadig 8-6, men ikke det går. Oj, skal I være 2 til at nakke mig? Wow, Ari. Wow, du er så fucking lort. Det er sådan en kammerat, der er ret. Ah, helvede. Jeg tror snart lige, jeg skal tilbage nu. Okay, det... Wow! Wow, Esther! Wow! Fucking report, mate. Fucking report. Fuck, jeg skal skide. Der er blevet meget stille, synes jeg. Jeg bliver som regel stille, når der er en eller anden i en video, der siger, jeg skal skide. Men stille, fordi jeg skal skide, og det sådan er det bare. For helvede! Det tror jeg vist nok ikke lige, det var jo meningen. Enten modstander, helt ærligt. Jeg gider ikke se på det pæt. Jeg ved godt, I godt kan lide gamet, men jeg kan egentlig jeres fucking AD carry, så rigtig jeres liv. Og jeg har stadigvæk mere farm end hende. Hvad fuck skal der ske? Jeg bliver dræbt konstant, og alligevel har jeg mere farm end hende. Wow. Det troede jeg ikke kunne lade sig gøre. Men ja, sådan er det jo. Jeg plejer 300 farm for 3 minutter siden, så rip mit liv. Dræb ham nu, han har ingen liv. Wow. Hvad går du? Jeg går Lucian. Gider ikke engang. Ja. Er det skralderguld? Ja. Nu skulle undskylde, at jeg skal råbe så højt. Men sådan er det. Jeg håber sgu ikke, det larmer så meget i videoen. Ellers må jeg bare rigtig. Indtil morgen hører det bare sådan noget ordentligt beep. Men det er jo standard, når du taler. Ja, sådan er det. Det er bare et kæmpe stort beep. Pæs, jeg har sgu ikke flere videoer selv lagt ind. Jeg gad bare ikke til at filme nogle flere efterhånden. Det er du ikke. Nej. Channel. Hvad? Tryk din channel. Ja. Jeg skal til at optage en. Kan jeg sgu lige så godt gøre, mens du er her. Dø, Timo. Dø. Jeg fik Timo. The great accomplishment in life. Kill Timo. Det skal fandme være min video start intro. Er du med på det? GG. Ja. Og husk nu lige at subscribe, hvis I gerne lige vil vide, hvornår jeg laver en endnu mere awesome video næste gang. Okay, så det vil sige bare, at det vil subscribe. Ved at subscribe, fordi I får aldrig lige noget at vide så.